Velkommen til Christiania TV. Så er pinsen kommet, og det er blevet karneval igen. Vi tager ud i fælledparken. Først skal vi ud og have fat i beasters, der står et eller andet sted hernede bag teltet og ryster røv og giver den op for en masse feministisk rap og reggaeton. Jeg kan se en masse tøser, der har meget frækt tøj på. Slut med frække numser. Nu er der noget, der er lige så interessant. Det er nemlig tøserne fra 1. maj. Beasters, der står herinde i teltet bag os og fyrer den af. Så vi skal ind og ryste vores røv, som vi plejer. Men i dag er der mange flere, der knyder og ryste røv. Musik, forstår ikke? Lige der. Er det brasiliansk musik, yeah. I bedst kan lide? Jeg kommer fra Brasilien. Du kommer fra Brasilien? Yeah. Har du selv været med til at optræde i dag? Nej. Hvornår skal du optræde? På søndag. Klokken hvad? Det der ved 2-3 tiden. Her til sidst, mamma, så har vi lige en lille ting, de gerne vil sige. Tillykke med mors dag på søndag! Min tur. Den går ud til alle mor, mødre. Jeg elsker dig. Vi elsker jer alle sammen. Alle mødre for jer. Aladja, mamma. Aladja. Tak for en nydelig aften, gutter. Det har været dejligt.